Vi kan også prøve at køre en tur op på dineren op nordpå. Jeg håber, levnen har været deroppe, fordi at fik sgu noget grim madforgiftning sidste gang. Ja. Lad os da prøve det. Oj, for satan du. Bravo 1020, eftersætter motorcykel sydkårende Sonora Freeway. Har min måling på. 353. Oj, var det ikke ham, der var der? Ormagy er der på der. På 47. Åh, for satan. 34 trafikstop på en skraldebil på... For helvede da! Det må vi tage os af, det der. Satan. Ej, hvad laver I, mand? Hvad er det her? Satan. Romeo, det er bare lidt bare. Det er sådan noget, så kunne man ikke bruge. Ja, for satan. Med det her omkring kørte, og vi har sættet os ud på en retning. Åh, for helvede. Hvor er det her? Bravo 1024. Vi har brug for en assisterende enhed. Vi har været udsat for en trafikulykke op på motorvejen sydgående. Ja. Jeg ringer lige efter nogle læger, tænker jeg. 1024, hvis en af jer lige... Vend om igen, jeg er der på vej deroppe, hvor der er... Hold da kæft. Jeg er en grund til 5 patruljer. Det står også der. Jeg vil tilbage, når muligt. Åh... Jeg vil sige, tak for den. Du derfra. Bravo, 1034. Åh, satan. Ja, den er positiv, kom bare. Det er godt nok uheldigt. Ja, det er det godt nok. Jeg vil ringe efter noget redningstjeneste. Jeg tror sgu, der er stadig de her problemer med deres overenskomst. Jeg tror sgu ikke, de på arbejde der. Ja, så ringer der jo et telefonsvar. Jeg har det også okay. Jeg har bare lige lidt omtog. Du for satan, det var noget af en brav, du. Ja, med jer. Ja, det var godt, det ikke tog lyd af dig, Jim. Ja, for pokker. Jeg går med at sele på. Hvad med dig, Tage? Hvordan bløder lidt fra benet og armen, kan jeg se? Ja, jeg har lige strukket min ryg ud, så det hjælper lidt på det. Åh, for helvede. Vil det ikke vente det, jeg rykker op på den anden side? Jo, hold da. Det gør kraftigt noget. Øj. Ja, eller... Baggrunden på det hele er jo... Ja, vi tænker ikke, okay. Jeg er ked af, at jeg kunne sgu ikke rigtig se jer. Nej, det finder jeg, men det er fordi vi er stoppet ind i jeres kammer, der var batteren derovre, han blev målt til 363 km/t. Hold da kæft. Ja, hvor og så bremser, så holder han ind til siden uden lys på, og så når jeg spotter ham ud af øjenkrogen, og så bremser han ned, og så kommer I på fuld af ham bag. Ja. Sige, det gik sgu lige lidt hurtigt der, jeg kunne sgu ikke lige... Ja, det gør jeg. Jeg synes, jeg lige for at kigge på radaren inde i bilen, om den har en måling på jer også. Ja. Men jeg tror ikke, nej, den er i hvert fald ikke mål. Nej. Eller nummerplade foran, så det bliver lidt svært. Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Det vigtigste er bare, at vi alle sammen ikke er kommet en alvorlig skade. Jeg er sgu ved at være på troppen igen nu. Skulle bare lige strukke lidt ud. Nej, har de her så lidt skader på jeres køretøj, eller hvordan ser det ud? Ja, min bil er helt knæt, den er helt færdig også. Okay. Det melder du til forsikringsselskabet. Og så siger du, det er under en færdselsulykke, der er sket med patruljekøretøj. Så tager de kontakt til Rigspolitiet, og så får du en blanket, der er ved igennem, og så dækker politiets forsikring. Ja, det kan jo ske. Det er der ikke nogen, der brænder nogen for. Vi gider ikke gøre mere ved det. Hvad siger du, Jim? Nej. Så er vi ikke bare glade for, at vi alle sammen kommer. Ja, for pokker dig. Ja, det er sgu det vigtigste af det hele. Hvad siger Norge mod 353? Men jeg går lige over og hører om mekanikeren der, hvad han har at sige om bilen der, om den er helt kaput. Så er der spærret af, du. Hvad er det, hvad? Ja, det var en grim en, da. Det er ligesom, hvad vi kalder vanvidsbilisme. Ja, for helvede. Ej, for helvede, nu er det også gået i stemmen, mand. Ej, nu igen. Siger, hvad sker der? Jeg tror lige, vi skal have ham lavet lige igen. Satan da. Jeg har haft den her virus på stemmebåndet her. Kraftedeme utroligt, mand. Lægen siger, han ikke kan ikke gøre en skid ved det. Okay. Har du været på ferie i Norditalien eller hvad? Nej. Skal vi lige fjerne de biler på det? Jo, lad os gøre det. Er jeg fri til at køre fri, så jeg skulle lige køre op til det. Ja, mekaniker, kan du lige smide... Hvor skulle han blive nødt til at tjekke? Kan du godt køre derop, tror du? Ja, men ellers skal jeg godt, at Tobias han kan køre. Tålvognen? Nej, jeg har blevet påklædt bagfra, og ikke sket nogen. Jamen, det skal jeg ikke kunne sige. Det må... Men jeg siger, om jeg har sige, så... Tage til. Nej, det var dig, der førte køretøjet, eller hvordan? Ja, så skal man.
Jeg vil godt køre videre, vi kan ikke noget nummer ud af det her, det er der ingen grund til. Jamen det er ondt, så vil jeg køre op til lægen lige og få tjekket det her ud. Ja, det er en god idé, du. Jamen tak, og jeg beklager, og jeg håber, at alt er okay. Ja. Kør forbi opførerne nu ved lufthavnen dernede. Hvor er det fedt at være motorcykelbetjent, mand. Og der kører virkelig vildt. Han er crashet, han er crashet. Stop det, politiet! Vi tager motorcyklen. Han er anholdt Mike 1024. Prøv lige rensaget, hvad hedder det, bilen derovre. Han snakker noget om, han har kokain på sig. Ja, Mike 1024 går i gang med rensagelse. Det var det her opbrugt, vi havde noget her. Det var det, for man skulle skrive man ud. I hvert fald kørte så langsomt, som jeg gjorde. Nå, kan vi se noget herinde, Jim? Tror du det? Ja, lad os prøve at åbne en gang. Og bravo, 10-22 til 32. Kunne ikke lige møde dig på Radio Kanal 2? Parten her siger, at han er kommet med til at være meget samarbejdsvillig. Han siger, der ligger en masse coke i varevognen, og han har nogle meddelelser, som vi har i hvert fald hvis det giver ham nedsat straf. Med... Hvor fanden kommer det musik fra der? Er det den Det er lige at sidde og... Så kører jeg videre. Tag den højtaler over røven en gang, tak for det. Okay, hvad så? Prøv at lukke røven en gang. Jeg er afsted. Og bravo, 22-32 kugle lige ved til Radio 2. Den der fucking ting. Hvad er den ting? Altså prøv nu kig. Ja, så kører jeg udenom bomben og kører afsted. Der kommer sgu da tår, mand. Ja, så tror jeg, at min bil den dør, før du gør. Kører du afsted, hvor fanden der? Luk røven, mand. Fuck dig op, mand. Nå, PMS. Altså, vi kan jo gøre det på den nemme måde, vi kan tage ham. Ja, vi har umiddelbart nogle, noget kokain i nogle salgsposer. Jeg ved ikke, hvad det er for noget, det her. Det er i hvert fald et hvidt pulver, og der er meget af det, kan jeg se. Han siger, han har coke på, så lad os gå ud fra det coke. Ja, okay. Ja, men, hvad var det, han har meget på rejse på Venstå? Og bravo. Nå, men der er en, der lige kan hjælpe med at bære, så kan vi smide det bag i vores patruljevogn. Jeg er bare smidt den herinde, fordi jeg har resterne af det, han havde på mig, så... Det er jo det, den kommer her. Jeg tror bare, jeg hvis vi kunne... Her er det tomt. Jo, det kunne jeg faktisk gøre. Det kunne jeg godt, ja. Perfekt. Super. Der burde gerne ligge noget med... Ja. Der må være mange penge skubbe ind her. Ja. Hvad med de sorte penge, har jeg lagt dem oveni? Der er nogle lille chat på sandet eller andet. Jeg kan lige prøve at lægge det her ind. Perfekt. Der er omkring 325.000 kroner i kokain. Hold da kæft. Ja, der er mange penge. Er det virkelig værd at riske dit liv for? Nej. Det er fandme dumt, du. Jeg ved det godt. Nå, har jeg lagt det helt op i? Men jeg har oplysninger om folk, der går også og laver. Ja, eller, det er meget godt at høre. Jeg tager ham på stationen, og så tager jeg ham i Grønlund, og så... Lad os få en afhøring af ham, nede på stationen. Jeg skulle i hvert fald tage snakken, men vi har også i rum nu. Ja. Vi har kørt om til Sandy. Nå, godt arbejde alle sammen. Stærkt arbejde. Hvad sagde Jim, du skulle da komme i fint tøj, mand? Ja, ja, ja. Det er rigtig fint. Det er, man kommer langt mere... Og jeg har en eftersættelse ved stripklubben bag... Prøv lige at tage ham i den grønne der. Ved broen ved stripklubben. Det er modtaget Bravo 24. Har du brug for assistance? Ja tak. Kører en stjålet bil. Hvis du bare vender om. Bare vender om. Vi skal ned og assistere. Vi kører mod dansk skrald.
Nede i en af gyderne. Nej, hvis du vurderer at hans kørsel bliver boosterbiler for farlige i forhold til andre. Bare op efter ham der. Ui, bare tag det stille og roligt her. Ja, det er rigtig godt kørt. Skide godt kørt. Og så vent til det ikke er skadet, så der kan blive foretaget skade på andre køretøjer og andre mennesker. Det er modtaget slut. Han kører galt på anden. Ja, han kører galt. Han er galt. For helvede min hjerne. Hjælp, hjælp. Hvad har han lavet, den idiot? Hjælp. Den er sgu da dum som snot. Kom ud af køretøjet med hænderne op. Ja. Min hjerne. Hvad laver idioten? Det ved jeg ikke. Ud af køretøjet med hænderne op. Sindsæt fast. Kom nu for helvede, din gamle nar. Hvis du holder sigte på den, så sætter jeg dem i håndjern. Ja. Op med hænderne. Der jeg sætter den. Au, for helvede. Hvad sagde jeg, skjorten? Op med hænderne. Ja, ja. De her orbe. Du bliver lige stående der, du. Op med hænderne. Undskyld, undskyld. Klokken er 20:46, du er anholdt for at sikre din tilstedeværelse. For helvede, han kørte jo med os. Jo tak, vi har det også meget fint. Jeg sagde hænderne op. Ja. Nu fjerner du den telefon, og det er nu. Jeg tager den telefon væk. Klokken den er 20:46, du er anholdt for at sikre din tilstedeværelse og mulig tilknytning til flugt fra politiet. Ej, nu for helvede, hjælp mig. Hvad kan jeg gøre? Jeg tager på 10:24, vi skal lige være op på Amir. Han har lige har fat i sin telefon, inden han fik håndjern på. Så jeg har en formodning om, at der godt kunne komme noget assistance til de her drenge hernede. Ja, jeg nødte sgu ikke at sende noget, mand. Og tage det så dårligt. Ned på, sæt jer ned på knæ, ikke også? På det her hår, please. Eller bliv stående, du. Så skal jeg på græsset i hvert fald. Ja, det siger jeg også. Hvis du lige gider lige kropsvisitere ham her, og så lige sørge for, yes, at du kan finde noget ID på ham, så får jeg lige tjekke op på ham her. Magnus, skide, du kommer for at fortælle, at jeg ikke har gjort noget. Har du hørt ikke mig? Har du noget i lommerne, jeg kan stikke eller skærme mig på? Ja, det tænker jeg ikke. Det tænker du ikke. Nej, altså, jeg kan jo ikke huske det. Det kan du ikke huske. Ja, jeg tjekker ikke på lommer, vel? Hvad siger du? Nej, fortæl om jeg ikke har gjort noget. Jeg ved ikke, hvad jeg har gjort. For helvede, det siger bare, fortsætter. Jeg ved det faktisk ikke. Nej, vi fortsætter hernede. Ja, vi fortsætter hernede. Det hjælper mig nu, Magnus. Du bliver lige stående, ikke også? Vi har lige kommet fra taxa, så jeg har sgu en del penge på. Ja, det er fint. Det er en flot penge. Du kan ikke huske, om du har noget, jeg kan sikre eller skærme på. Nej, jeg tjekker ikke min lommer for helvede. Okay. Kom lige med herovre. Er du okay, betjent? Ja, det var bare lige en lille lundetur. Nå. No. Skal lige have været igen. En knaller. Han var også sat ham. Ser fint ud. Er det din punkt, du har her i højre baglomme? En punkt? Ja, det er meget her, man. Det er flere gange, jeg skulle stoppe, og jeg vil op ud, ellers hvad er det? Det er jo svært at køre videre fra. Kom, det skal. Ja, der ligger der, hvad er det? Det er et sygesikringskort, der ligger her. En ja. Benny Nielsen, er det korrekt? Ja, det skulle nok have været. Godt, Benny. Var det dig? Vi ses, Magnus. Ja, jeg har ikke noget ulovligt på Benny i hvert fald. Fik du fat i ham, der førte køretøjet? Ja, vi har ham anholdt. Vi har ham anholdt, det er super. Kan I lige tjekke køretøjet her, hvad er status på den? Kan du sige noget arbejde, gutter? Prøv at høre, nu skal I to, I skal gå, ikke også? Ellers bliver I sigtet om fordensbekendtgørelsen. Ah, okay. Nå, Benny, nu skal du høre, klokken er 20:48, og du er løsladt. Er jeg løsladt? Magnus, vent. Køretøjet her, det er meldt bogstavlet. Hvordan skal det være? Jamen, vi har ikke noget på dig. Du er sådan set bare passager i stjålet køretøj. Jeg kan selvfølgelig godt tænke mig at høre, hvem... Davis... om du ved, hvorfor han ikke havde ønsket at snakke med os. Nu får jeg vide, at køretøjet det er stjålet. Ja, han hedder Thomas, og han ønskede ikke at stoppe, fordi han ikke har noget kørekort. Og mig og Arnold kunne overhovedet ikke gøre noget. Okay. Så Thomas, han vil ikke snakke med os, fordi han kører rundt i en stjålet køretøj med en kørekort. Er det korrekt? Præcis. Okay. Præcis. Det giver god mening. Ja. Godt. Jamen, vil du være... I må have en fortsat god dag, ikke også? Og prøv at finde nogle andre personer at hænge ud sammen med. Han virker ikke, som om han er verdens bedste selskab. Nej, det er heller ikke. Er Paul stadig på arbejde? Det er jeg ikke bekendt med. Hvem er ham herovre så? Ved du, om Paul er på arbejde? Nej. Seriøst, er der ingen, der ved, om Paul er på arbejde?
I er sgu da kollegaer. Ved du, om Paul er på arbejde? Nå, men så det, vi normalvis gør i sådan en sag her, det er, at vi ringer efter en mekaniker, ja, til at, og så skriver du bare, at beslaglæggelse af køretøj i forbindelse med en flugt, og så skriver du skråstreg politi. Okay. Og i øvrigt skide godt kørt, det var stærkt arbejde, holdt godt med, kørt sikkert, det var simpelthen godt kørt. Tusind tak, det betyder meget.